Vi har 4 AoE stunts. Jeg skal nok prøve at kalde noget, hvis jeg ser noget. Ellers bruge dem som Altså plejer. vi har så kaldt så, tror jeg. Det burde være fint. Og der kommer waves. Dele med plads. Klar til dodge frontal. Breaker fri. Og begynder pre-move til gaten. Meget pænere, når vi løber. Soak. Det er frontal. Det er altså inde i frontal. Og det er webs. Raiders spiller default mod højre. Webs spreder sig ud, og resten løber til venstre. Forklar til waves. Sørg for at give plads til webbede spillere bagerst til højre. Og vi kan klare til næste position. Om 3, 2, 1. Det her det er waves ind i webs. Venstre wave giver plads. Webs løber til venstre. Venstre wave giver plads. Og webs til venstre. Godt ud dem. Okay. Ja. Husk at så bruge bagved. Kommer webs igen. Raiders bliver spillet mod højre, og webs primært til venstre her. Bund defensive. Det var ret sejt raid. Ja. Der er spray. Indsat på liv. Vi gater ikke den her, Ryan. Det er først næste. Jo, den her. Jo, vi gør. Det er den her, okay. Vi gater den her. Vi gater den her, okay. Har vi ikke flere stacks, vi plejer? Nej, der er altid 10 her. Han er Det her, double det her, det er ads ind i webs. Vi må have første stun. Mig. Ads forrest. Raiders spiller mod venstre. Webs bliver til venstre. Ser jern. Jeg kan ikke gøre det herude. Jeg har ham. Ancient. Ads igen her. Er det jernskål? Det her, det er ads ind i frontal. Godt her. Dodge worries. Og Der er sådan 2 webs. har vi en cap totem. Og de er stun der, tror jeg. Vi er klar til flyv. Ja, det er soak ind i ads, ind i waves. Husk med de her waves, bare giv rigeligt med plads. Hele hjul har stun. Yes. Rexy, kan du cap to dem efter? Ja. Og cap to dem. Det er det frontal ind i ads.
Jernskål har næste stun. Jeg kan posten. Ash kommer her. Vi I skal skal bare plads chokke her i til. Dolan stun. Det er altså. Og gør klar til gate. Gør klar til gate. Og vi gater. Vi kører på bossen her. Webs til højre. Den er fucking død. Det her, det er web. Det er soak. Pas på, pas på. Det er soak ind i web, ind i ads. Webbed til højre. I spreder ud. Og jeg er ligeglad med mit dør. Bare ud til højre. Ud til højre. Stak op, hvis det er ligeglad. Sådan der. Let's Åh, ja, mand.